Så er jeg kommet ned i bilen. Jeg har været på hospitalet det meste af dagen i dag. Du klarer det så fint. Du vil godt mod. Du smiler stadig. Nu er klokken også 10:30. Om aftenen, ja. Nej. Ej, sorry. Se, hvad jeg har. Din yndlings. Skål. Skål i Mathilde. Så skal vi til. Med supplies og blod på jakken. Vi vil godt mod. Stadig. Så er vi kommet ud i det gode vejr. Nu er solen dog gået ned. Jeg har været der siden klokken 2. Ja, 1. Så nu skal vi ud og nyde resten af dagen. Klokken er 8. Du er blevet fyldt op med morfine. Det er stadig så bedst. Det er en positiv. Udover mig. Jeg er her. Så sjovt. Ja, det er helt det. Ej, næsten. Ja, jeg har siddet i et hjørne og kigget ud af vinduet. Kan jeg sige det? Axel vil se opbrænde her. Det er helt slå mig. Når han er klar. Okay. Bye bye, Cora. Så er jeg kommet ned i bilen. Jeg har været på hospitalet det meste af dagen i dag. I dag er det nemlig sidste dag, inden Andrew han skal opereres i morgen. Der fjerner de nyren, og forhåbentlig også al den cancer, eller ja, alt det der er af tumoren.
Så det bliver super spændende. Det er i morgen, og meget nervepirrende og svært at vente de her sidste timer. Men han er ved godt mod, og det er det vigtigste for mig, at han, at han føler sig klar til det. Han kommer i hvert fald til at klare det så godt. Det hele kommer til at gå rigtig fint, det er jeg sikker på. Så nu skal jeg køre hjem, putte vores barn i seng, og så skal jeg prøve ellers selv at kunne falde i søvn. Det håber jeg kan. Jeg skal super tidligt op, for jeg vil rigtig gerne være herude, før de lægger ham under, eller hvad man kalder det. Så jeg vil gerne være herude lidt over 6, helst i morgen tidlig. Sidste dag, det bliver super spændende i morgen, så må vi se, hvad resultatet bliver. Og han har heldigvis fået de bedste læger i landet. En masse specialister, så jeg er rolig og positive tanker, og det kommer til at gå så fint det hele. Det er altid godt, når der er nogle ældre nogen, så har de været mange år i feltet. Okay. Så er Andrew klare til å få en operasjon. Hvordan ser det da? Træt. Afslappet lidt nu. Det bliver så spændende. Det var det overstået. Mm. Jeg glæder mig bare ved, at det er overstået. Ja, det er det lige om lidt. Jeg kan ikke åbne den, jeg har ingen kræfter. Ja, på. Nu træner vi op. Sådan der, ja. Så. Så vi har gaver med. Godter. Hej Elvira. Prøv lige at se. Puha, for en dag. Nå, der var lige en kattehale her. I dag har været exceptionelt hård. Andrew blev opereret i dag, og heldigvis har det også været den bedste dag, fordi at han har fået fjernet al kræften. Tror vi, håber vi, satser vi på. De kirurger, som får på i dag, de var simpelthen bare nogle stjerner og fik fjernet nyren, og også den del af tumoren, der havde spredt sig til hans mellemgulv. De havde faktisk frygtet, at det havde spredt sig andre steder også, fordi at scanningerne egentlig indikerede det, men da de åbnede ham, viste det sig, at der ikke var cancer i lymfeknuder, eller i binyrerne, eller i milten, som man jo frygtede. Og det ville jo sådan set betyde, at det hele ville skulle fjernes. Men Karl, du går i vejen. Og nu prøver jeg lige at fortsætte, altså Karl han blev ved med at komme tilbage. Men at det havde spredt sig, betød jo, at man nok blev nødt til at fjerne nogle flere ting, og det man ikke ville kunne fjerne, det ville jo så kræve en medicinsk behandling i form af kemo eller immunterapi. Men det ser ud til, at han nok slipper for den del, fordi at de sådan set fik fjernet alt det, de kan se. Så det, der er tilbage nu, det er sådan set, at der skal laves nogle prøver for at se, om der skulle gemme sig noget, som man ikke kan se med det blotte øje, og ellers så skal han scannes løbende for at holde øje med, om der kommer noget, eller om vokser noget. Og så alt i alt, verdens bedste nyheder her i dag, og jeg er så glad. Men hold nu op. Lad nu være. Han er så krævende, det er helt sindssygt. Nå, jeg må bare køre videre. Men så det er bare verdens bedste dag, og det har også bare været verdens hårdeste dag, fordi selvfølgelig har der været så mange nerver på op til. Altså vi havde jo håbet, at det blev sådan, som det blev, men man ved sgu aldrig, og scanningsbillederne så ikke særlig gode ud, og heller ikke hans tal. Så vi er så glade. At sidde i 5 timer, mens en loved one er under operation, og ikke vide, hvad udfaldet er, og hvilket opkald man får, når det er slut. Det er
super hårdt. Det var, ja, jeg har faktisk ikke rigtig ord for det. Og så bliver man så mega lettet bagefter, og ekstatisk, og får sindssygt meget adrenalin, og ja. Så der bruger man også sindssygt meget energi, så man får ligesom begge dele af de her følelser op og ned på en dag. Så nu er jeg bare fuldstændig færdig, og ja, så har jeg jo også en virksomhed. Jeg har en datter også, som heldigvis er kommet rigtig fint igennem alt det her. Men virksomheden har været sat på pause de seneste par dage. Jeg har arbejdet lidt sporadisk, når jeg har kunnet overskue det. Så alt det skal jeg begynde at prøve at starte lidt op igen. Man kan mærke, at jeg lige skal have et par dage, hvor jeg lige sunder mig oven på de her dage. Lad nu være, Karl. Vil du ikke godt lade være? Ja, jeg har lige brug for et par dage, hvor jeg kan samle mig selv igen. Altså, der har været mange uger nu her, hvor man ikke rigtig har vidst, ja, faktisk en måned, hvor vi ikke har vidst, hvad udfaldet ville blive, og super usikkert. Og ja, man har selvfølgelig været lidt bange til sider for, hvad vi havde i vente. Men det endte jo godt. Det er endt godt, og det hele er godt. Så nu kan jeg stille og roligt begynde at arbejde på passionen igen, og ja, få arbejde på alt det nye, der jo er under opsejling i Shairdrops lige nu, som jo også er super hårdt, hver gang man skal lancere noget nyt. Og det falder samtidig med alt det her. Det er lidt uheldigt, fordi det kræver rigtig, rigtig meget af mig. Så jeg må samle ekstra energi, få mediteret og gået lidt i natur og trænet. Det er typisk det, der hjælper mig rigtig, rigtig meget. Også at være social faktisk, men i dag har mine forældre været så søde at få min datter hjem til dem og sove til i morgen og køre hende i skolen, så at jeg kan bruge min aften nu her på at samle mig og få sovet ud. Jeg har stort set ikke sovet i går til i dag. Og så er jeg forhåbentlig klar til at gribe ugen anden. Og vi har også et event på lørdag, et tøjbytte-event, som jeg glæder mig vildt meget til. Og nu kan jeg heldigvis komme til det event med ro i maven, fordi at vi jo fik gode nyheder i dag. Så det er bare super skønt. Men puha, hvor skal jeg lige komme over det her. Det har været en hård proces, og den er jo ikke helt slut endnu, for jeg mangler stadig nogle svar. Men altså, jeg ser positivt på det, og jeg tror bestemt, at vi klarer den her uanset. Så ja, godnat fra mig. På Andrews allerførste gåtur. Post up, eller hvad man kalder det. Hvordan føles det? Nej. Jeg synes i hvert fald, at det er meget sejt, at man kommer ud og gå 4 dage, efter man er blevet skåret i, hakket i, hvad jeg lige vil sige. Nej, det er du ikke. Du er stadig i et stykke, som I kan se. Still very much alive. And well functioning. 1, 2, 3. Så er vi her. Og vi har en fyldt bil med en masse tøj til de søde, dejlige, rare mennesker, der skal komme her og bytte i dag. Og Katrin, hun er så spændt. Hun har glædet sig hele ugen. Så ja, nu må vi se. Vi håber, der kommer en del mennesker. Vi aner ikke, hvor mange der kommer i dag. Og vi... ja, så må vi se, hvordan det går. Katja, lad være med at grine af mig. Nej, jeg griner af mig. Du sidder bare. Jeg sidder bare sådan der. Alt i alt, så regner vi med, at det bliver en god dag. Der kommer til at være workshops, og der kommer til at være modeshow. En masse upcycling af tøj. Så det er jo mega fedt. Og så, så er det også, der står for byttemarkedet. Og vi regner med, at det bliver udenfor, fordi vejret er super godt i dag. Så super exciting, Katja. Du er så akavet. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Okay, vi holder jer opdateret.
nu blevet færdig. Som I kan se her i bilen, så er jeg ikke alene. Jeg er sammen med alt vores tøj. Det er bare gået over alt forventning i dag. Der har været mere end 100 mennesker igennem at skyde på, og vi har reddet 76 kilo tøj i dag. Så det er kæmpestort. Så alt i alt en så god dag. Folk var glade, og der var bare så meget fedt tøj. Så jeg har også selv fået swappet lidt. Jeg gør det hver gang, at jeg donerer en hulens masse fra mit eget skab, og så swapper jeg mig til noget nyt. Så på en eller anden måde, så er min garderobe 100% cirkulær efterhånden, fordi at det gør jeg til hver marked. Så det er fedt, og det kan jeg simpelthen bare anbefale alle jer derude. Det er langt billigere. Man sparer en hulens masse penge på det, og så er det i den grad mere bæredygtigt i forhold til at købe nyt tøj. Så nu skal jeg hjem til min familie og til Andrew, der jo stadig er sengeliggende ovenpå hans operation i mandags. Så jeg glæder mig bare til en skøn og rolig aften sammen med familie, men så kommer der faktisk også venner forbi, for det ikke skal være liv her i dag. Så, men perfekt lørdag. Jeg er så glad. Så har jeg lige været nede og træne. Det var virkelig brugbart. Jeg har sådan en, lidt en stressfølelse her til morgen, fordi men også på den gode måde. Og det er simpelthen fordi, at vi i morgen lancerer vores helt nye webshop. Og det er mega spændende, men hold nu op, når man har sådan, når man skal lancere noget nyt, så er det altid lidt nervepirrende, hvordan det vil blive modtaget, og om det hele crasher, og om det hele spiller sådan, som man har håbet på, at det skal. Det kunne jeg bare mærke i morges, at det er lidt nervepirrende lige nu. Så træningen, det hjælper altså, og nu er jeg gået ned på stranden for at få lidt frisk luft, og for at arbejde lidt med et positivt mindset. Mest af alt er jeg også bare super spændt på at få den ud. Vi har arbejdet på den lige siden januar, og så, fordi omstændighederne har været, som de har været, med kræftforløb og en del tid brugt på sygehus, og lige at komme sig psykisk fra hele den oplevelse egentlig også. Jamen, så er det blevet udsat, og nu er det nu. Nu kan den endelig komme ud, og nu er jeg endelig klar til at vise verden, hvad det er, vi har arbejdet på. Og så nu må jeg bare nyde processen, og jeg tror egentlig også bare, at jeg skal arbejde lidt på den der med sådan, at tænke for meget over, hvad andre synes om, hvad folks vurdering af det er. Fordi man kan sige, at jeg har lavet det ud af kærlighed og ønsker om at lave noget, der gør en forskel, og noget, der er fedt og ikke mindst godt for planeten. Så må det blive modtaget sådan, som det gør, tænker jeg. Vigtigst af alt er, at du laver noget, som du selv kan stå inden for, og noget, som du er stolt af. Og det føler jeg sådan set godt, at jeg kan i det her. Jeg har i hvert fald gjort mit bedste, og så kan jeg jo sådan set ikke gøre mere. Så sådan er det. Jeg tror også, det er vigtigt nogle gange det her med, at det hele behøver sgu egentlig ikke være så perfekt. Altså nogle gange så skal vi egentlig også bare lave noget, som vi synes er fedt, og så må vi se, hvordan det går, og så må man rette til bagefter, hvis det er. Jeg har i hvert fald skulle arbejde en del med det her med, at man vil virkelig gerne have, at det skal være perfekt fra start, og man kan jo blive ved i en evighed med at lave forbedringer og så videre, men nogle gange så skal man altså også bare put it out there, og så får man feedbacken, og så kan man rette til efterfølgende. Og så kan man også spørge sig selv, hvis folk ikke kan lide det, hvad så egentlig? Er det så farligt? Så det er lidt de tanker, jeg prøver at køre her i dag, at det hele skal nok gå. Jeg har i hvert fald gjort mit bedste, og det har været sjovt at lave den her webshop, som jo stadig ikke er færdig. Det er jo en ongoing proces. Men i morgen er den i hvert fald live, så det er jeg bare super spændt på. Selvfølgelig laver man jo egentlig et produkt til nogle meget specifikke mennesker, som man også skal have in mente, når man laver de her ting. Men du kan jo aldrig vide, om du rammer rigtigt, før du prøver. Så i morgen, der prøver vi. Der lancerer vi det, og så må vi se, hvordan det går. Jeg er i hvert fald
super spændt. Det kan også godt være, at jeg skal lige være lidt bedre til også at fejre de milestones, jeg opnår undervejs. Altså, ja, måske lave en lille fejre i morgen. Jeg skal i hvert fald til det store torsdag, så der kan jeg lige skåle, forhåbentlig med mine venner, omkring det her launch. Det kunne egentlig godt være, at jeg skal huske det. Shadows.com er nu endelig live. Jeg er så mega begejstret. Og se nu her. Jeg går allerede med en bestilling fra en kunde, som jeg nu skal sørge for at komme op på posthuset og hjem til vedkommende. Det er så fedt. Hold kæft, hvor jeg sorry på sprog. Begejstret. Så mega god dag. Onsdag. Det er en festdag.